Vi er på Hellevad Mølles dambrug i dag, og det vi har tilladt os at forstyrre dambruger Jens Fyrst Sørensen i sit arbejde i dag, da han har været i gang, der skal han i gang med at stryge havøret, der er fanget ude i Vidåsystemet. Og Jens, hvorfor gør vi det her? Hvorfor gør I det her? Hvor kan de klare sig selv derude? Nej, det kan de godt nok ikke. Det skyldes mange ting, hvorfor de ikke kan. Men baggrunden for, at vi gør det, det er jo, at man har nogle sportsfiskere, der yder en utrolig frivillig arbejdsindsats ved at elfiske. Man har nogle lodsejere, der er meget velvillige med at stille deres åstrækninger til rådighed for sportsfiskerne. Så har man DTU Aqua, der laver fiskeriundersøgelser. Og på baggrund af de undersøgelser laver man så et diagram over, hvor der skal sættes fisk ud, hvor mange osv. Og i det tilfælde her, der har vi en udsætningsplan, som gør, at vi skal lave cirka knap 100.000 fisk, vi skal sætte ud om året. Er det kun havørred, eller er det også laks? Der er ingen laks i mellemlejen. Vi har kun Salmo Tutra, og det vil sige, at vi bruger både bækker og havørred, da det er den samme fisk. Så derfor bruger vi begge dele også for at få den største genetiske spredning på det materiale, så vi kommer så tæt på naturen som overhovedet muligt. Hvor mange år har du gjort det her for sportsfiskerne? Det har jeg gjort i cirka 10 år. Det næste vi gør her, det er, at vi bedøver vores fisk, inden vi afstryger dem. Og det er dels på grund af, at fisken er væsentligt nemmere at håndtere, og at der ikke sker skade på fiskene. Og det gør vi med et produkt, der hedder Benzoac. Vi er med på transportbilen og kører dem så tæt på høj og sluse som overhovedet muligt, sådan så de har den største chance for at overleve. Fordi jo før de kommer i saltvand og får noget æde, jo større chance er der for at se dem igen til næste år. Til hannerne. Jamen Jens Fyrst Sørensen, kan det ikke være det samme med alle de her udsætninger af havøret og så videre? Skal vi ikke bare sige, at det bliver vi ved med til vores dages ende? Og sådan er det bare, fordi de kan ikke klare sig selv. Nej, det er det ikke. Vi har jo en pligt til at forbedre miljøet, sådan at vi kan starte sig. Problemet med Hvidovre-systemet, det er, at der er utrolig stor sandvandring. Så en stor del af systemet, der er det ikke muligt for ørren at gyde. Men netop her i dambruget, der er der blevet lavet en faunaforsag for 3 år siden, sådan så fisken kan svømme fra Nordsøen og helt op til udspringet af Turvæg i Hvidovre-systemet. Og ude på dambruget, der har det været så heldigt, at da man begyndte at bruge maskiner til oprensning af vores vandløb, der kunne maskinerne ikke komme til her. Så derfor så har vi den oprindelige bund, derfor ud fra selve dambruget, der har vi nogle utroligt flotte gydebanker.